Værsgo. Tak. Alene på valentinsdag? Ja. Okay. Sådan er det jo. Okay. Ja. Altså, der kommer en mere, hvis det er. Kommer der en mere? Ja, okay. Der kommer en mere. Hej. Undskyld, jeg kom for sent. Ja, det var meget sent. Jeg havde lige en computer, jeg skulle samle. En computer? Busy, busy, you know. Det må man nok sige. Og så her på valentinsdag, hva'? Tror du ikke, der snart kommer nogle menukort? Jeg tror, vi skal have sup. Ej, det håber jeg godt nok ikke. Jeg er allergisk over for alt sup. Er det menukortene, det her? Øj, jeg elsker bare menukort. Og så er det med bundkort, Luke. Ej, det er da ikke et menukort. Jeg tror rigtig gerne, jeg vil have et ATX, Micro ATX med AM4 socket. Så tror jeg faktisk hellere, jeg vil have den suppe der, vi snakkede om før. Ja. Ja. Nå, men så tager vi det. Okay. Ja, okay. Vi tager det, Sjæner! Sidder vi egentlig ikke lidt langt fra hinanden? Det kan jeg nu meget godt lide. Ja, okay. Gør vi vel ikke det? Nå, jamen altså... Vi sidder jo bare og venter. Ja, og hvad så? Så kan vi jo bygge en computer! Yes, go! Jamen, altså, vil du bygge en computer nu? Er det ikke sådan lidt, er det ikke lidt mærkeligt tidspunkt? Altså, vi sidder midt på en valentinsdate. Jo, men jeg er også færdig nu. Okay, så den virker bare nu, eller hvad? Det håber jeg, for jeg kan virkelig godt lide computer. Okay, men skal vi så også snakke lidt om, hvad jeg for eksempel går og laver i min fritid? Altså, jeg er da ligeglad. Men altså, det jeg laver, det er, at jeg laver YouTube-videoer, og så spiller jeg rigtig meget Minecraft. For eksempel, så er der rigtig mange, der følger med. Jeg kan for eksempel skrive dig en autograf. Jeg henter lige noget at skrive med. Så skriver vi lige her, sådan der. Vær så god, og så kan du få den. Det er simpelthen det, jeg laver. Jeg er altså slet ikke fan. Au! Fan? Hvorfor har du sådan en med overhovedet? Jeg mangler nok at proppe den i computeren, tror jeg. Hvad sker der, hvis man glemmer at proppe den i? Det har du slet ikke lyst til at vide. Hvor har du overhovedet fået de der computerdele fra? Gamers valg! Okay, så der skal man have gamingudstyr, eller hvad? Det er i hvert fald råde dig til. Jeg håber snart vores mad den kommer. Tjener, vi vil gerne bestille den der suppe der. Chips? Det ser ikke særlig lækkert ud. Det er service. Jamen bad vi ikke om en suppe? Tjener det her det der ikke suppe? Men det smager meget godt. Ej, hvor er du uhøflig. Du spiser ikke engang med kniv og gaffel, prøv at se. Ja, okay. Så skal jeg nok spise med kniv og gaffel. Det kan man altså ikke. Først gaffel, så kniv. Så vi laver med kniv og gaffel. Plejer man ikke at få drikkevarer først egentlig? Der kom drikkevarer. Men der er ikke noget i. Er der ikke noget i? Jeg fik også en kop. Tror du vi skulle dele den? Tror du ikke der kommer drikkevarer til mig? Du får ikke noget af mit. Okay, det kan jeg da godt se. Nu hvor du har slikket på den, så skal jeg da i hvert fald ikke have noget. Prøv at gå med din. Er det her ikke den du slikkede på? Det ved jeg ikke, men det smager nu meget godt. Men jeg savner også lidt, når jeg drikker. Nå, men har du noget, vi skal snakke om? Altså, vi er jo på date, så altså, man skal jo finde et eller andet at snakke om. Jeg er den eneste, der er træt af de her dårlige stole her. Det vil jeg i hvert fald snakke om. Altså, jeg går lige ud i bilen og henter min egen, så tager jeg den her med hjem også. Du rykker jo lige til hele bordet. Hvad er det for en stol, du har taget med? Det er den, jeg samler computer i. Jeg tager en gamerstol med. Det var da fuldstændig vanvittigt, det der. Altså, du er jo helt ustyrlig jo. Ja, men lad os komme til sagen. Skulle vi have noget at spise, eller hvad? Ja, lad os gøre det. Din lille gris. Du er da også en gris. En stor, grim gris. Ej, det kan godt være, at jeg har griset en lille smule. Men i det mindste har jeg flotte kasser. Hvad er det, der står på de kasser der? Mecha-Ride Keyboards? Hvad er det for noget? Går du og lurer på mine kasser? Det er mine kasser, det her. Det er en makropad.
Det er når jeg spiller Counter-Strike. Prøver du ikke lige at kaste en af dine kasser herover? Tak. Mecha-Rite CSGO-tastatur. Det er smart. Det er nogle flotte kasser, du har. Men det er mine kasser. Mine kasser. Okay, så får du den bare tilbage der. Aflever. Tak. Mine kasser. Har du egentlig nogle store batterier? Batterier? Hvad snakker du om? Nå, men det er bare fordi, jeg selv samler. Altså, hvis du samler, hvorfor det er de samme? Du er selv batterier over. Det ved jeg ikke. Fortæl mig lidt om dig selv. Jeg bygger computer. Sover, spiser, bygger computer, spiser og gamer. Selvfølgelig gamer også. Er det seriøst? Ja, altså, jeg samler også på knapper. Knapper, knapper, knapper. Altså, prøv at se. Knapper. Altså. Wow, de er fede. Nej, det var min samling. Nå, fedt. Vidste du godt, at Geek der er gamernes ven? 4,7 stjerner på Trustpilot, og vi er bare de bedste. Stop, stop, stop. Hvordan skipper jeg det her? Skip! Jeg skal ikke se dine reklamer. Ja, okay. Jeg vidste bare ikke, hvad vi skulle snakke om. Jeg ved virkelig heller ikke, hvad vi skal snakke om. Altså, du er gamer, og jeg er YouTuber. Det er bare en mærkelig kombi. Man kan jo ikke sige, det er match made in heaven, vel? Eller også så er det. Må jeg lige se dine knapper engang? De er godt nok stive. Ja, så prøv at mærke dine batterier. De er godt nok også stive. Nu, der vil jeg på lokum. Lokum? Så skal du bruge det her. Det er også det, jeg ville. Men hvorfor er det, du giver mig det igen? Du skal jo bruge det. Men jeg vil ikke bruge den her, du har rørt ved. Den røg helt derover. Jeg henter den lige. Ja, okay. Så smutter jeg. Det her, det er den dårligste date til dato. Hvorfor i alverden er jeg taget på valentinsdate med en, der samler computere og som arbejder i Geek? Det er latterligt, det her. Ja, så bliver jeg også færdig. Sikke en omgang, du har været på. Skal vi have dessert? Jeg kan hente den, jeg har lagt derude til dig. Brownie er min livret. Ja, men du var faktisk næsten det, jeg tænkte på. Jeg hente den lige. Så har jeg vel ikke brug for det her. Jeg har lagt dem her, lige ude udenfor. Der var ikke nogen, der havde taget dem endnu. Det er gurkemadder. Det var da nogle knas tørre knallinger, det her. Det kan man da ikke sætte tænderne i. Skal man det? Altså, er det ikke lidt pointen med en dessert? Det gider jeg altså ikke spise, det her. Du er jo taknemmelig. Jeg troede, at du var glad for min gave. Næh. Så gider jeg heller ikke have dit autografkort. Hvad gjorde du lige? Mit autografkort? Nå, men altså. Jeg er også ved at være færdig. Det er nok det ringeste mad, du nogensinde kunne have budt mig på. Det er jeg ked af. Men jeg har faktisk overvejet at købe en computer. Det kan jeg sagtens sælge dig. Ingen problemer. Hvad skal du have? Skal du have et RTX, GTX, GF, eller hvad for et grafikkort vil du have? Skal du have en CPU, skal det være Intel, skal det være AMD? Hvilken socket vil du have? Vil du have AM4-socket, AM5-socket? Vil du gerne have noget 1700, eller noget 1200, eller 1151, Cable Lake, Sky Lake? Hvilken socket kunne du godt tænke dig? Skal det være i5, i7, i9, måske bare en i3'er? Eller skal det være AMD? Skal det være Ryzen? Bare det hele, tror jeg. Det tror jeg, det bliver dyrt. Jamen, kan vi ikke bare slå en god handel af, tror du? Tror du ikke, der er mulighed for det? 100.000 er vel 100.000? Det er jo penge. Ja, og hvis jeg kun har 5.000 til rådighed, så kan vi vel også altid finde en mulighed. Er du ikke klar over, hvad du får for 5.000? Du kan kun få en begynder 1. Måske en starter 2, hvis du er rigtig, rigtig heldig. Men så skal du også komme med 500 penge mere. Det har jeg ikke. Men altså, en begynder 1 kan du også godt spille på. Den kan i hvert fald godt trække sådan som Minecraft, Fortnite og alle mulige andre spil. Så kan du bare begynde at spille på den. Og du kan faktisk bare se en på vores hjemmeside, der har sådan en gaming PC guide, hvor du faktisk bare kan gå med alt sammen igennem, så du ser mange FPS og sådan noget, der det hele det giver. Og så får du bare den computer, som du allerhelst godt kunne tænke dig faktisk. Og så kan du også se, om du har en midt, om du har en low end, om du har en high end. Hvad for nogle spil spiller du? Så kan du bare vælge de spiller, så kan du faktisk se, hvor mange FPS den cirka faktisk giver. Så når du spiller, så får du bare rigtig, rigtig fede muligheder. Og du kan bare se det, inden du køber den, så ved du bare, hvad du får. Jeg tror bare, jeg holder mig fra det så. Det lyder lidt forvirrende, det der. Hvad sagde du? Au! Au, lad du være med det. Det var noget mærkeligt noget. Du kan få dine knapper tilbage. Jeg samler faktisk ikke på knapper mere. Det har du ødelagt. Min kasse. Min kasse. Dine batterier. Og så tager jeg også det her bestik med mig hjem. Og så kan du jo rydde op og betale regningen. Det der, det finder jeg mig ikke i. Ej, jo, nu strammer du den lige. Må jeg ikke godt få en af de der Mecha-Rite-kasser med hjem også? Min kasse, min kasse, mit bestik og mine batterier nu. Og så kan du jo bare selv finde ud af, hvordan du betaler den regning. Du har 5.000 til det. Hej, hej så.
Ja. Nu er jeg den, der er smuttet. Geeked, gamernes valg.